lange dage, og ikke har noget sted at sove, så... Der er koldt, der er så koldt, der er så ikke alle steder, der er åbent, og ikke en søndag aften. Og folk i biblioteket er ikke åbent, der er ikke sådan steder, man kan komme ind og lidt til. Koldt og mørkt og regner og sådan. Så jeg skal have fat i sådan en termodragt. Også sådan et biovark overtræk. Man kan få sådan et spilhospitik. Man kan få sådan et stort stykke tilstof. Man kan spænde ud over en snor. Og lige få ly for det værste, regn og blæst. Det kan man altså overleve på, hvis man lige kan spænde sådan et biovark overtræk imellem to træer. Og så er det væk underlag. Så er det termodragt, så kan man lige overleve natten måske. Så en patronslamp til et lys. Og så falder jeg stavere her på dit brems. Vi er simpelthen lige af Frankfurt. Vi er over ikke Frankfurt, vi kommer kun ud til lufthavn. Eller en frugtet lufthavn simpelthen. Det er nok så den anden, så kommer vi slet ikke derop på Frankfurt. Det er Frankfurt Flughafen. Så må lige bremse, vi kører næsten 50. Stationen er her. Kilometer. Og der er en kæmpe lufthavn i Frankfurt. Frankfurt Airport. Sådan en stor international lufthavn med forbindelse over hele verden. Ny videoserie, der hedder noget med forbereder mig på at blive hjemløs og boligløs, så jeg skal det er ting, jeg skal bruge, så jeg kan klare mig væk fra min bolig, som termodragter og sådan shelter-ting, sådan ting, jeg må prøve. Altså inden det faktisk sker, inden jeg bliver boligløs, så må jeg prøve, hvordan det er at sove væk fra min lejlighed. Jeg har bare siddet 20 år i min lejlighed. Så 20 år har jeg bare siddet hjemme. Så jeg skal jo lære, hvordan jeg skal klare mig ud for at bygge min bolig igen. Alene. Også når det er koldt og regner så. Og mørkt.
så må vi sætte lidt fart på. Kører 3 km i timen. Men det er så ikke, der er også andre, det er så ikke Frankfurt Hauptbahnhof, det er så bare Frankfurt Lufthavn. Så derfor der er vi så ankommet, vi skulle være her klokken 9.52, og den er så 10.50 nu, så vi er en time forsinket, så vi skal faktisk 300 meter længere frem. Nu må sætte noget mere fart på. Jeg må ikke køre videre, fordi så fuldfører jeg ikke komme videre her. Jeg ved ikke, om man kan køre til enden af den der jernbanelinje der, og så bakke tilbage der. Så vi kører igen der, så det er nok ikke de er så glade for mig, de passagerer en time forsinket, så kører vi igen der. Så vi se, hvad der er på enden af linjen her. Og det går, jeg skal lige have en pause, og så tror jeg, jeg hopper i et varmt bad og på bænk. Klokken 2:45, der også bliver blivet mørkt, og så heller ikke få noget at spise. Ej, så må jeg vente med badet, hvis du skal køre, når du har lyst til at køre videre. Så der var en anden, prøv bare en anden en. Men der er kun den ene der, 421, som blev færdig. De andre uploader stadig, det er fordi, når man uploader så mange på en gang, så bliver alle sammen langsomme. Se, scenario fails. Okay, så må jeg prøve igen, ja. Så, men der er stadigvæk, skal vi prøve igen. Vi må køre forfra. Replay. Vi scorer 0 point. Og det er så part 1 og 2, må lige prøve, inden vi gør replay, kan lige prøve. Men det er det der free room, jeg kører med mit godstog, sidder der. På den der. Så der er Castle Rock free room, kan også prøve den i dag. Og en East Coast Main Line. Falmer, det er sådan en dampjernbank. Så er der Great Western. Men altså alle dem kan man køre rundt og lege med gods, hvis man kan finde nogle gods. Så er der også Port. Så er der en Ruhr Siglin, kan jeg ikke huske. Og det er sådan noget damp noget heller også sikkert. Sigbergbane. Det er noget gammel noget jeg har der. Somerset, Dorset. Noget dampeløg. Så er der til Damelejen, den har jeg kørt. Så er der de der karriere her.
Det er så dem Frankfurt her, den kørt den her på 60 minutter, har kørt den her. Ja, der står også med Frankfurt am Main flyghafen, så er der en, den der Westrig Frankfurt. Okay, det er så fra Frankfurt til, lad os så gøre det, det er så fra Frankfurt til tilbage til ja, til den by, vi startede fra sidst. Det hedder ikke Klagenfurt, det hedder Karlsruhe eller sådan noget, Karlsruhe. Det vi kalder Ruhrområdet, det er det der kæmpe industriområde, der er så stort industriområde nede i Tyskland, de kalder Ruhr-distriktet, R-U-H-R. Ruhr-distriktet, det er sådan et kæmpe område, distrikt med industri og sådan noget, med sådan nogle store kemikaliefabrikker og andre store fabrikker. Og de har selvfølgelig også godstransport på tog og sådan noget. Det er så derfor, de laver det her. Ligesom den der Strasbourg i Frankrig, vi er så der. Det er så bare en anden en, det er så fra Frankfurt. Og starter med at åbne dørene og forward. Men det er så Frankfurt Hauptbahnhof. Masse spor der. Der er 24 spor her. Og så står nummer navne på. Og så ser det altså også ud, at vi ikke er på spor et eller andet 8. Sådan vil det nok også se ud i virkeligheden, som det her. Det her sporlayout, så to tog, der kører her. Den kan vi nok se derude, det gør vi. Kører en rødt S2-vagt der. Og et andet tog her. Man kan så ikke komme herind. Desværre, det er et enormt område, et kæmpe område. Jeg tror, man kan køre. Det hedder så Griesenheim Bahnsteig. Man kan nok køre der måske. Så er der sådan noget mærkeligt noget her, man kan ikke komme herned. Frankfurt Docks. Så det skulle så være, at der er en mission, man skal hente et eller andet Frankfurt Docks. Kan jo godt være, at der er noget der. Ej, det er så Docks, det er så Rhin, eller Frankfurt ligger jo ikke ude ved landet. Det er så den der flod, det ligger ved en, det er sådan en floddok. Kører vi hele vejen ned her. Men her kan man altså ikke køre ud. Her kan man ikke, så det undrer mig, hvorfor de laver så meget spor, man ikke kan køre på alligevel. Så det gør det nok nemmere, det er nemmere for dem at gøre det. De sidder og kigger over landkort, så kører vi bare modsat vej ned her mod Mannheim. Det er jo nok alle mulige industri. Ja, industri, ja, det er sådan et industriområde her. Det er så Mannheim her. Med kæmpe railyard, desværre, vi kan ikke komme ind på dem. Jeg vil da godt lige køre en tur igennem og kigge. Også mere derude. Så ned til Karlsruhe.
som er her med en stor rail-up, man heller ikke kan komme ind på, som jeg også gerne vil lige kigge ind på. Også det her vil jeg også gerne lige kigge på sovskyld. Det er der heller ikke. Nu må vi køre, så lad os køre. Lad os sætte motoren på 10%.